Hej, mit navn er Christian Fuglsang. Jeg kommer fra virksomheden Fuglsang & Co. I den her uge der er vi ude på Mellervangskolen og faciliterer en innovationskonkurrence for skolens 7., 8. og 9. klasses elever. Det er ca. 100 elever. Vi har i Fuglsang & Co. samarbejdet med Cool East CSR-projektet, som indeholder en række virksomheder fra 9220 postnummer i Aalborg Øst. Til ugen her der har vi lavet et samarbejde sammen med Aalborg Pirates, Aalborg Havn, Himmerland Boligforening, Allerbo Bolig og Hustæmmerne. De her virksomheder de stiller to udfordringer til rådighed, som eleverne de skal idégenerere ud fra. Det vil sige, at hver virksomhed stiller to udfordringer til rådighed, ja, som eleverne idégenererer ud fra. Og så i morgen, fredag, der kører vi en finale dag, hvor vi kører nogle vindere. Simpelthen dem, der er kommet med de bedste, mest kreative løsninger. Vi har været ud på en række skoler her i løbet af efteråret og undervist i netop entreprenørskab og innovation. Vi har været ud og afholde nogle foredrag, nogle workshops, og det her det er så det første sådan længerevarende forløb, vi har af de her 5-dages varighed. Så det er lidt et pilotprojekt, vi kører fremadrettet. Der vil vi gerne ud på nogle flere skoler med netop det her forløb, den her konkurrenceforløb. Og vi håber på igen næste år, at vi kan komme tilbage her selvfølgelig, og så ligeledes inkludere de to andre skoler, som også er beliggende i 9220 postnummeret her i Aalborg.